dem sammen, det lille lort. Så har du kraft dem sammen. Ja. Så har du kraft dem sammen. Så har du kraft dem sammen. Stop nu. Hvad har du gang i, man? Så har du kraft dem sammen, min bedst. Kill those terrified bitches. Ah, skulle du ikke lige. Taliban fighters, we got. Hvad skal du? Hvorfor nu? All by myself. Så har du dig fandme sammen, mand.